Og det der er, det føles som om, at og det er jo noget, som jeg har følt mange gange før, at der er bare noget, der bare står lige inde bagved, som bare så gerne vil ud i sin form, ud igennem mit menneske. Og der er rigtig meget blokering på det, fordi jeg ryger i hovedet med det. Niki, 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 Niki. Harakoko ashana da ui shana o. Var det noget lyd, der ville tilsætte noget slet ikke at sige? At du skal lytte med den her trakt. Mm. Altså alt inde i mig sidder bare og siger ja, ja til det, du kom med der. Som sådan et svar. At mit ja, det er et svar til det, du kom med der. Hvis du bare skulle se en lyd, hvordan vil den lyd svare? Jamen, der er en lyd, som sådan har meldt sig flere gange, sammen med en hånd, der er sådan her, som siger, uh. Og så kommer det bagved, som gerne vil siges, som jeg bare har rigtig svært ved at få ud. Bare start med lydene. Så hvis der er nogle lyde, der vil ud, i stedet for at tale noget, hvis det er nemmere for dig at sige lyde, så bare kom ud med dem. Det er virkelig, virkelig svært at give lov til det. Det er i orden. Og forestil dig den her trakt, den bliver masseret og aget. Aura. Auenani. Shama Guida Shimia Taua Shinaku Auenani. Nashuta Rakitia Shana Kukua Shana Nakena. Darayushmana Kitira Ahia Shana Kuida. Shana Kura Kinya Shana Uida Ishana Nakira. Ashur Kuataya Tashina Nakurata. Wania. Ua. Wania.
Ui. Uh, uh, uh. Nakali. Nakali. Wow. Hey. Hvad sker der i dig? Mm. Ikke så meget. Jeg står bare sådan helt åben for det, der gerne lige vil igennem. Det er bare ikke, altså der er bare ikke flow. Altså det får bare ikke sådan lov. Så det kommer i små bidder. Mm. Meget forsigtigt. Og sådan er det hver gang man lærer et nyt sprog. Man er altid Mm. forsigtig, fordi man er bange for at lave fejl. Mm. Men du kan ikke lave fejl med det her, for det kommer fra din sjæl, og din sjæl er fejlfri. Mm.